et lille kram for kong. Spanske konge. Ja, hans midterforsvarsmarker, Aymeric Laporte, er til sådan et fond mellem sådan 2 midterforsvar. De har begge spillet samtlige minutter ved slutrunden. Det er også historien om Cuba Brasil. Det bedste, man som fodboldspiller kan være, det er til rådighed. Ja. Spiller samtlige minutter. Ja, Laporte bliver skiftet ud i dag, ikke? Rigtigt. Gør det? Jo. Nej. Ja, jeg tror, at Garcia kommer ind. Ja. Men never mind. Laporte har spillet fantastisk også, og burde måske virkelig også komme på hele turneringens hold. Bedste målmand med slutrunden, også fra de spanske verdensmestre. Og det er svært at argumentere imod. 8 kampe, 1 mål lukket ind. Også selvom der blev talt om, da turneringen startede, at han måske ikke engang var den næstbedste målmand i den spanske trup, så havde han tillid fra Luis de la Fuente, og her står manden, der vandt den titel i 2022, Emiliano Martinez. Ja, han har en ret vigtig håndtering af en situation i starten af kampen, ikke? Hvor han er langt ude, han kommer lige op og får fat i bolden, bolden ryger så hen til andre, der står i benet på ham. Det kunne ellers have været det der øjeblik, hvor han var fanget ude, men faktisk så redde han situationen. Jeg stod så højt. Turneringens bedste spiller kåret, og det bliver 3 på stribe for España. Rodri, den spanske anfører. Ja, imponerende. Men der var der ligesom lidt stykke, der skulle rystes af, fordi der var han ikke rigtig god. Der var han lidt... havde for mange afleveringer til siden, og vi så det i Messi også. Ja, og jeg kan høre det i argentinske fans nu. Og Messi vil gerne have uddelt den her til det her trofæ til Lionel Messi, som en anerkendelse af, at han trods alt i en alder af 39 år, hvor langt han har taget Argentina. Men det bliver altså Rodri. Ja, men altså Messi kommer vi, okay, han har jo simpelthen bare skrevet fodboldhistorie med sine fødder, så at sige. Det der eventyr, der er omkring ham og Argentina, som bare udvikler sig for øjnene af os, som er en af de store oplevelser igen i det her verdensmesterskab, ligesom i 22. Men Spanien tog det hele. Det gjorde de. Tog VM-titlen, de tog turneringens bedste unge spiller, turneringens bedste målmand, turneringens bedste spiller. Så kan vi lige lade Kylian Mbappé på topscorer-titlen. Her er sølvvinderne, og vi må også bare sige tak for det, Leo. Det er nok tvivlsomt, om vi ser ham igen på den helt store VM-scene. Det startede i 2006, for 20 år siden, da han trådte ind på banen til VM i Tyskland. For 4 år siden, 3,5 for at være præcis, trådte han ud af Maradonas evige skygge og vandt VM-titlen med Argentina. Men ikke engang Messi kunne gøre det en gang til. Nej, det kunne han ikke, men altså, vi må også bare sige, at det her, det er så måske slutningen på noget af det helt store. Altså, han har jo virkelig rykket på grænserne for, hvad er muligt på en fodboldbane. Vi så det så sent som i semifinalen ud, ikke? Altså, både som kreatør, som målscorer, så har han jo sat nogle helt andre dimensioner ind i det her spil igennem 20 år. Men det hold, han har spillet på i dag, det var simpelthen ikke stærkt nok. Nej, hvor går Argentina hen? Hvis det bliver et farvel til Lionel Messi. Et meget aldrende hold, vi har stillet med. Vi var inde på, at spilleren, der blev udvist her i finalen, Enzo Fernandez, yngste mand, 25 år. Og heller ikke Scaloni kunne gøre det. Så kun til en skal påtråde, ja. Okay. Er det et billede, der siger mere end 1000 ord? Og det her også er en afslutning. Ikke den eventyrlige afslutning, men afslutning
set ham så ofte, men ja, det er en af den slags spiller med den der teknik, ekstraordinær mental styrke, de øvrigt også. Kommer ikke nødvendigvis igen de næste 50 år, men de siger det bare. Det skulle det bare være. Ja, det gør vi. Det gør vi jo. Altså, og tænk dig det niveau der med 21 VM-mål, ikke? 7-6 VM-turneringer, fleste sidste af alle. 418 assist. Så mange fans rundt i hele verden. Hvor der er tabere, er der selvfølgelig også vindere. For anden gang i VM-historien. At Spanien, hvis flag bliver rullet ud som verdensmester. For anden gang er det en Spanier, der skal løfte VM-trofæet i 2010, og det er målmand Iker Casillas. Og de bliver kaldt op en efter en. En af den mand, som bliver mange regnet som Spaniens bedste målmand, er faktisk David Raya fra Arsenal. Så ellers en efter en op at få deres medalje. Men der er også det med Spanien og deres spillestil, man tænker, om det må da være noget, man kan kopiere, det kan vi da gøre lige så godt. Men det er så svært. Den der enkle, simple fodbold, hvor man flytter bolden, men hvor det tekniske niveau skal bare være absurd højt, for at man kan spille på den måde, og blive ved med at spille på den måde. 90 minutter hver gang, samme filosofi, altid tillid til, at man kan dominere kampene offensivt. Der havde vi matchvinderen fra finalen. Ferran Torres. Og spansk hold, der har haft en stamme, men hvor der også er den her enorme holdfølelse hele vejen igennem. Mange af dem har også spillet sammen jo gennem masser af år på diverse ungdomslandshold. Her måske mest uventede held Pedro Porro. Der var der alligevel en forsvarsspiller fra Tottenham, der vandt VM. Ja. Ja, men det der med, at du har Pedro Porro, som måske, han kommer da ikke på det hold. Det skal også med om en, men har set ham hos Tottenham, men altså, han har jo altså været et bombardement af sprint og offensivt spil, og faktisk været god til at understøtte Jamal. Alex Baena, der også har spillet en rigtig stor slutrunde for Spanien. Trænerens søn kalder de ham. Det er jo ligesom det der Fuentes opfindelse. Ja, og det må de røre ved. Nico Williams fik en rolle, selvom han kom skadet i den turnering. Og selvfølgelig også et ekstra bifald til Lamine Yamal. 19 år gammel, lige fyldt 19 år, Per. Han er europamester, han er verdensmester. Ja, og tænk dig engang, hvad han står overfor. Han står overfor modstandere, som vil gøre alt for at lukke ham ned. Han står med 2 og 3 modstandere foran ham. Og selvom det ikke har været en perfekt turnering for ham, det tror jeg også selv vil sige, så du er sådan lidt ved de der magiske drøs hen over kampene. Der er lillebror. Vi er oppe i de høje numre. Nogle af de store profiler. Kubasi og målmand Unai Simon. Marco Correa, han skal have en ny tatovering, Per. Det ved du godt, ikke? Nej, men gør mig klogere. Han har udtalt, at skulle han blive verdensmester, så vil han få lavet tatovering af ansigtet for træner Luis de la Fuente. Okay. Det er dedikation. Det er bonusinfo. Stykker. Luis de la Fuente. Fantastisk trænerarbejde. Europamester og verdensmester.
ikke så lang tid siden, Donald Trump ikke var så glad for Spanien. Nu må han give pokalen. Og de argentinske tilskuere hylder jo stadig Messi. Bag ved målet. Her vinder medaljen til BM's nykårede bedste spiller, verdensmester El Capitan, spanske konge Philip. Og her står den. Kæmpe spiller ham her. Kæmpe spiller. Også historien om en spiller, der er kommet tilbage efter en længerevarende skade. Præcis. Og løfter sig til et niveau. Verdensmester 2026 for anden gang i historien. Spanien. Tillykke til de nu forsvarende Europa- og verdensmester Spanien. Suveræne vinder et flot VM spillemæssigt. Som vi sagde i studiet, Per, de rigtige vinder i sidste ende. Ja, det er det bare. Og jeg synes også, de har vist sig som det klogeste hold, smarteste hold. Og som vi har talt så meget om, både defensiv og offensiv i en anden klasse end andre ved det her stævne. Godt stævn. Godt stævne. Han er til. Det har været sjovt, det her. Og med billederne af de spanske verdensmester og Messi på vej ud, sandsynligvis for sidste gang fra en VM-kamp, så siger jeg lige tak for ordet. De seneste 5 uger har det været. Startede 48. Det er det. Sluttede med dem her. Og den fornøjelse, siger Andreas Kraut og Per Frimann. Og med de ord tilbage til studiet. God og energisk og flot kommentering. Og de her billeder, dem kan jo bare sidde og give dem af. Tæt for nok af de billeder her, at et hold, som har vundet verdensmesterskabet, står med den ultimative pris og har vundet. Det er de bedste billeder ved verdensmesterskabet, det er dem, vi ser nu. Ja, så må jeg også, altså, sådan helt personligt, så havde jeg virkelig frygtet, at Donald Trump skulle stjæle scenen her. Det gjorde han ikke. Og alligevel er det jo, jeg tænker mig det over, og han er lidt godt, ja. Det er ikke lige så grelt som ved klub-VM sidste år, hvor Chelsea nærmest stod og skubbede ham væk, kiggede på ham her. Men prøv at se et hold, prøv at se nogle spillere, og prøv at se en fremtid. Det her hold, det går i møde. Der er så mange potentiale upside i det her hold her. Hvis de får en angriber, der scorer 10 mål, skal jeg til at sige, Flemming. Det behøves det Men hvis de gør, så bliver det for så er det endnu sjovere at se på Spanien. Lige nu er det jo sjovt, men det er klart, altså, de har det, der skal til, og det har de også i de næste mange år. Jeg prøver så at overveje, når Lamine Yamal ikke har været skadet i 4 måneder op til en slutrunde, men så får vi det her spektakulære hold at se igen i Koreans. Jeg vil også bare sige, det er nogle spillere, der har været vant til at se Spanien vinder. Jeg tror ikke også, det har gjort noget med i forhold til, at vi går ind til de her turneringer med. Og vi kan faktisk godt Erfaring på en fodboldbane er enormt vigtig at stå i situationen. Vi ser England gang på gang folde, ikke kan stå distancen, ikke kan klare det der kæmpe pres, det vil sige at vinde en kæmpe turnering. Det her hold her, en 18-19-årig Yamal, som går ind og vinder Europamesterskabet, går ind og vinder et verdensmesterskab nu, jamen den erfaring, den vil de altid have med sig. Men Flemming, det er også noget at gøre med det her med at vinde fodboldkampe. Nu er det 38 kampe i træk. Det er en ny verdensrekord i øvrigt. Nu deler den ikke med Italien længere. En ny verdensrekord for et landshold. Ja. Jamen altså, det er jo selvfølgelig en selvforstærkende effekt, og også bare en tro på, at vi gør det rigtigt her. Der er ikke nogen af dem, der tvivler, når de går på banen, at de har det rigtige system, og de har de rigtige spillere. De
de har den rigtige træner. Så alt den der harmoni, det kan give, tryghed, det kan give, det er det, der kommer til udtryk her. Og så er de bare, altså, det er jo bare spillere fra en høj hylde alle sammen. Når de så bliver sat sammen på en tryg base, så giver 1 + 1 = 3. Jeg er bare lidt tvivler jo heller ikke på deres fodboldidentitet, når det ikke går godt. Altså hvis vi tager VM 14, EM 16, VM 18, der går det ikke særlig godt, heller ikke i 21, men de bliver ved med at gøre det på samme måde. Og det synes jeg sådan set også, nu snakker vi om Tyskland. Hvem skal have æren for det? Jamen det synes jeg jo hele fodboldforbundet og generelt klubberne, at de bliver ved med at producere de her spillere, hvor det er vigtigt, at en spansk fodboldspiller skal kunne nogle forskellige ting. Du skal scanne